Yes. Sådan 10-11. 10-11. Lad os spise noget. Der er mange, der går i seng nu, også tidligere end det her. Jeg har så spist begge poser chips. Og det der chokolade der, lad os lige spise et eller andet som normal mad. Det der lækre rugbrød, som spiser mange af. Cola til, men lad os gøre lige til det, jeg har lyst til. Fordi jeg spiste alt det der chips og chokolade og så. Så det er så fredag morgen. Min YouTube-penge kom i dag, og så er jeg gemt 2.000, så det var fint nok. Så må jeg da være med at købe en anden fjolle i weekenden, som en dampmaskine. Nej, lige for betalt min regning den 3. april. Lige få betalt min regning den 3. april, og så lige se, hvad der er penge og sådan noget. Så gennem et dejligt rundbeløb. Så når der bliver trukket 1.400 med lønkonto. Skal vi bare spise det hele? Skal vi næsten have noget varios på den? Så jeg er ikke rigtig at uploade mere nu. Skal vi bare spise den sidste her? En stor og en lille en. Nu må du så bare tage os på. Så er oplevet i morgen, synes jeg. Gider ikke rigtig med det lige.